Du ser den her video, fordi du har valgt at tilkøbe vores super sjove gavekort. Og det har du nu modtaget i to dele. Der er den her del, og så er der invitationsdelen. Og det er altså den her, der lige skal udfyldes lidt, inden det er klar til at blive givet til en kær. Og det er blandt andet værdien af gavekortet. Det er, hvornår det er gyldigt til. Og så er det selvfølgelig den hemmelige kode, som modtageren skal bruge, når de er klar til at booke deres oplevelse på vores hjemmeside. Og de tre informationer, dem får du i din bekræftelse, som du modtager lige så snart du har købt gavekortet på vores hjemmeside. Der er en PDF med et e-gavekort, og der finder du altså både den hemmelige kode, du finder det beløb, du har købt for, nu her er det et eksempel på 1000 kroner, og så længst nede her, der finder du en udløbsdato. Og det er så de tre informationer, der lige skal udfyldes her i det fysiske gavekort. Når du har gjort det, så er du klar til at pakke gavekortet. Det gør du ved at stille og roligt åbne det lidt op. Så vil du kunne se, at der ligger de her terninger, som er klar til at springe ud og overraske modtageren. Der ligger også et lille informationsseddel om, hvad det er, de har fået. Og så skal invitationen så ind her bagerst, og det gør du bare ved lige at slide den ind. Det er så simpelt. Bup. Så lukker du den her ned igen og skubber den ind på plads. Og så er gavekortet altså klar til at blive givet til en, du holder af, og overraske dem med et super sjovt gavekort. Og så glæder vi os bare sindssygt meget til at tage imod jer her hos Mystery Makers.